lige skulle nøje. Og nu må vi lige se, om ikke der er en let måde at få pelsen af den på. Vi prøver med noget luft her. Se om det kan lade sig gøre. Det skulle det kunne, men nu må vi se, om der kan findes et hul her. Sådan. Ja. Så skulle skinnet gerne slippe. Det er mere til vejen rundt, jeg man kan se, at det er lidt stor rev her. Så den ene side, og lige den anden side her. Den er vi skudt lidt i maven. Nu prøver vi lige her. Vi kan lige prøve at lade det slippe her på forbenen også. Så må det da sidde lidt løst. Nu skal jeg ikke bruge skinnet, fordi så kunne man selvfølgelig være lidt mere nøje med det. Men det var for lige at se, om det kunne lade sig gøre. Man kan ikke sige, at det lugter godt, jo. Nu piller vi bare lige skinnet her. Og for at se, om det er sluppet. Det er halen. Det skal der nok ikke. Nu ser vi lige, hvad der sker. Den tager vi bagefter. Nu skal vi lige her i første omgang. Det er i hvert fald mere løs end ellers. Det ellers ville jeg have gjort. Det er godt.
Loftet er nede, der sidder fragmenter og kuglen i hele skinnet den her. Så ser vi ligesom at flå dem ind der. Så skal man lige bruge en rævebælte til noget kravjagt lige nogle dage, så er det her måden at gøre det på. Nu skal jeg ikke sådan gøre mig det store ur det her, fordi jeg skal ikke bruge den til noget som helst. Det er kun en prøve. Og øjnene. Og næsen. Så. Det bedste ud over der. Min rævebælte klar her. It's coming along real good. You made a headshot on that deer, didn't you? Yes. How far was it? 150 headshot. We're just doing a little game management here on the ranch. We had quite a few does that had to be taken out. Saw quite a few bucks over there on your stand, Jim, this evening. Yes, sir.
anything worth telling anybody about? Got some beer there. Oh, that 108-inch freezer over there. Good. That's good. That's what we want to hear. .238.